Du startede? Ja, ja. Er det rigtigt? Yes. Nå, her har vi så lidt overgrebstræning. Så vi fyrer den af. Nu ser vi, hvad den er. Altså, hvis det er til Carsten, der er din fan, så skal den helt ned i fingrene. Det er fint nok, det kører. Ja, det er stærkt. Går fed. Sidste. Ja, jeg skal lige have femmeren med.